Sådan der. Hej, det her det er min nye, eller jo, min YouTube-channel til springfilm, eller ikke film, videoer, bare med mig, der hopper og laver spring. Og det er for det meste springfilm, der kommer, og det kan godt være, at det bare oplever noget, hvis jeg har lyst. Og det er ikke regelmæssigt film, jeg putter på. Altså, det er ikke en gang om ugen eller sådan, altså, det er bare noget, jeg har lyst, så det er fint nok. Er der ikke så meget at sige. Det er bare hygge. Ja, hvis der er nogen, der kontakter mig, så er min Skype-account på beskrivelsen. Og så ellers, ja, så håber jeg, at du vil abonnere på min kanal. Fordi, yes, sådan du kan få med. Og det var bare det var introduktionen. Og jeg vil nok uploade et par stykker video her de næste dages tid. Så ja, tak.